Men nu nævnte du faktisk noget af det selv, der var meget, meget vigtigt. Du sagde store motorer. Hvis man kigger på motorerne, så vil man kunne se, at de her motorer, de er ganske ekstremt store i forhold til det her normale fly. Og det betyder, at det trækker endnu mere luft ind, og det betyder, at det flyver ganske enkelt mere effektivt. Der er en masse kompositmaterialer i det her fly, som er meget, meget højteknologisk kompositmaterialer, som gør, at selve flyet simpelthen også er lettere og kan tage større tryk. Og det vil sige, at der kan være endnu større kompression i motorerne, end der ellers ville kunne være.